Ja, mach hier nur zum ersten Mal. Ja. Wenn sie denn mal lille, du kan se, de kommer fremad. Ja, de kæmper herovre med ham der nu. Ja. Han er downet. En er downet herovre. Ja, så det er to hold. En mod en, det er fint nok. De kæmper. Ja. Okay. Har du smidt gassen? Han tager ved ny armor. Nej, det var lille armor, ikke? Han lille armor. Han anden ligger i over og tager liv. Ja, jeg skal ud nu og skyde dem. Ud og skyde dem. Ja. Det har vi med guld. Nej, vi skal filme den der igel. Nej, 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 nej. Ja, det blev jeg også. Det blev jeg blev nødt til. Jeg stod slået i luften, fordi at det. Ej, nej, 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 nej. Så var lige sådan.